Og vi er klar til Mew Mew Power Danish episode 13. Så er du selv udenom det. Åh oh, ja. Vær rolig, Misse Kat. Han sidder i live. I nu i det mindste. Jeg håber på at vise, at det er tydeligt, Romeo er en taber. Han får så fri. Jeg vil ønske, jeg kunne, men den her kemære, den tager til her egen vilje. Den lunde slimklæde fast fik han ind ude af min kontrol. Men nok om ham. Hvad fanden er os? Jeg er ikke stadig forstået med det her. Storbadebad. Kom så. Oh, Yama, er du okay? Forsvind med dig! Hvad mener den baby her? Nu stopper lige. 100 sekunder er ingenting, men jeg synes lidt. Det er meget vandret, du kan huske i dag. Den pæne om fin og slim, så tyk som lim. Så lav! Jamen nej! Han taber føringen. I fremtiden er han for os to. I fremtiden sparker jeg dig bag i. Jeg tænkte, man lige møde sig elske på det. Jamen! Hvor kan han være livet med ham? Hvad er det? Hvad er det for tøsetricks? Prøv aldrig at komme imellem og jeg med mig igen. Hvis jeg ikke forstod det. Du kan aldrig forstå, hvad vi har. Nu er det tid til at sige farvel til dine slimede venner. Den lov, den svære mås. Jeg kan skal meget mere. Vil du se? Jeg har den her hjerne, men jeg er ikke nok for en dag. Den tænker jeg en anden dag. Jeg siger, at jeg får mig jo bare, hvis han er altså vågen igen.